I Fodtennis Danmark er der mange måder at være frivillig på. For eksempel kan jeg rigtig godt selv lide at arrangere fester og sociale arrangementer, så det er der, jeg lægger min del. Andre er rigtig gode til og kan rigtig godt lide at arrangere sådan nogle stævner som i dag. Vi har brugt en træning, hvor vi delte os ud i forskellige grupper, hvor vi så planlagde en masse sportsarrangementer og sociale arrangementer hele foråret. Så det er ikke fordi, vi bruger rigtig mange timer på det, men vi er bare rigtig gode til at deles om det hele her i Fodtennis Danmark. Så man gør ligesom, hvad man selv har lyst til, og hvad man selv kan byde ind med. Så det er ikke fordi, man skal lægge en masse timer. Hvis man har lyst til det, må man selvfølgelig gerne.